Jeg hedder Maria, og jeg er 22 år gammel. Min drøm, den er helt klart, at ude i fremtiden, så vil jeg rigtig gerne være kunstner og sælge min kunst. Skal vi komme i gang med at lave dit maleri? Skå. Og så igennem salg også kunne åbne mit eget galleri, så jeg kan sælge min kunst og andres kunst. Jeg har det som om, at jeg har to sider i mig. På den ene side, der har jeg karrierekvinden, og på den anden side, der har jeg min kreative side. Og de to ting vil jeg rigtig, rigtig gerne kombinere ude i fremtiden, hvor jeg kan fokusere på min kunst og være mig selv og slappe af. Og så når jeg skal ud og sælge den, så er jeg en meget professionel businesswoman. Der er rigtig mange kunstnere, som der ikke kan finde ud af at sælge deres kunst og bruge økonomidelen af det ordentligt. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide at sælge og se, at den ene dag, der har man solgt 14 styk af et produkt, og så den næste dag, så har man så solgt 20. Det bliver man rigtig glad af. Skal vi lave lidt flere billeder? I starten, da jeg startede på Niels Brock og så, at jeg skulle have erhvervsøkonomi, der tænkte jeg, at det var godt nok kedeligt. Men så snart jeg fik en rigtig, rigtig god lærer, der var god til at forklare mig ting, så synes jeg, at det var super spændende. Jeg kan også bruge det, når det er, at jeg skal ud og sælge mine ting. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, at jeg forstår, hvordan tingene hænger sammen. Og det synes jeg er rigtig, rigtig fedt at vide, at de fag, som jeg har i skolen, det er noget, som jeg kan bruge til noget. Sådan der, ja. Du har jo næsen lidt op. Ja, sådan der.